for satan der. Ja, vi begynder i hvert fald at have lyset. Ja, så skide store trusser. Man kan jo ikke gøre dem mindre. Kan du gøre dem G-streng-agtigt, det elsker hun. Fordi det bliver ligesom meget... Ja, det bliver meget bedre, det der. Der kommer meget bedre kald. Det må godt være endnu mere, kan det? Sådan der. Og så slikker du med hen over den, sådan der. Ja, lige præcis. Ja, nu begynder det at blive rigtig godt nu. Ja, lige præcis. Nu kan man altid godt kan lide det. Sådan der. Er det godt rigtigt? Du begynder at kunne det ene eller andet. Sådan der. Ja, slik. Ja, det er det. Ja, det er frækt. Jeg skal have... Det kommer flot lys i det ansigt der. Jeg skulle bare lige have haft tungen lidt mere med. Det er bedre, det der, det er. Ja, det der. Men det skal være lidt mere tunge der. Men det virker rigtig godt. Jeg skal nu tage en hel masse. Nu ved hvad det drejer sig om. Jeg skal lige se, hvordan jeg skal det. Ja, lige præcis. Det er godt. Det er sådan, det er jeg. Og det er, ja, det er... Jump the